stor officiel mindehøjtidelighed i Stockholm i dag, til ære for de dræbte og sårede efter angrebet i fredags, og ikke mindst deres pårørende. Jeg vil bare sige, ni er ikke ensamme. Vi tænker på jer. Hele Sverige er med jer. God aften. Klokken 12 i dag gik tiden lidt i stå i Stockholm. Den officielle mindehøjtidlighed for ofrene for fredagens angreb blev indledt med et minuts stilhed. Hele den svenske kongefamilie, politikere, politifolk og pårørende var mødt op for at mindes de fire dræbte og de mange sårede fra lastbilangrebet i det centrale Stockholm i fredags. De fire, der mistede livet, var en 11-årig svensk skolepige, en kvinde fra Uddevalla, en britisk mand og en belgisk kvinde. Jeg vil hylla dem, som tog hand om skadade, sjuka og gamla. Ni er våra hjältar. Og vi lovar er, at Stockholm kommer fortsätta vara en öppen stad. Ja, men svenskerne altså nu vender sig til tanken om, at også de her land, der er ramt af terror, så sætter angrebet i fredags nyt skub i udlændingedebatten. Den mistænkte gerningsmand, en 39-årig mand fra Uzbekistan, han havde fået afslag på sin ansøgning om opholdstilladelse, og han var faktisk efterlyst af myndighederne. Det har sat blus på diskussionen om, hvordan man sikrer, at folk som ham rent faktisk forlader landet. Det er ikke rimeligt, at mennesker, potentielle terrorister, avviker på det sätt som gör idag, og ingen hittar dem. Vi vet ikke, hvor de er. Vi har 10-15 tusen mennesker i Sverige idag, som ikke vet, hvor de befinner sig. Derfor mener det indvandrerkritiske parti Sverigedemokraterne, at folk, der er blevet nægtet opholdstilladelse, skal være under opsyn af myndighederne, indtil de forlader landet. Statsminister Stefan Löfven har ikke præsenteret nogen konkret ændring af reglerne, men også han mener, der er problemer med den måde, tingene fungerer på. Och i det här fallet är jag frustrerad över att om det inte fungerar att de som har fått avslag faktiskt lämnar landet. För det måste vara så en ordnad migrationspolitik. Och därför måste vi även där då se över hur kan vi modernisera och förstärka och se till att effektivisera återvändandet. God aften, Anna Gårdslev. Betyder det här att svenskarna är klara till att stramma deras utlänningepolitik? Det kan godt være, at man vil indføre nogle stramninger af terrorlovgivningen, men nu er det rent faktisk sådan, så Sverige har strammet sin udlændingepolitik så meget, at svenske politikere oplever, at det er svært at stramme mere. Og i det her tilfælde er det jo ikke selve reglen, der er noget galt med. Det er håndhævelsen af den, som halter. Men det er ikke nogen nyhed. Sådan har det været i flere år, at politiet har svært ved at rent faktisk få fat på mennesker, som er sendt til udvisning. Men nu er det blevet en stor politisk sag, netop fordi, at gerningsmanden var en af dem. Men Sverige har jo været kendt som et land, som var meget venligt stemt over for dem, der søgte ly for krig og nød. Kan det her angreb være med til at ændre helt fundamentalt på det der indtryk af Sverige? Nej, det kan det ikke. Den ændring, vi ser i Sverige, den har vi set over de sidste par år efter den gigantiske flygtningestrøm, som ramte landet i 2015. Det har sat hele indvandrerdebatten og hele indvandrerspørgsmålet i en bevægelse, som aldrig nogensinde er set før. Politiske partier skifter standpunkter. Her i Blekinge, hvor jeg står lige nu, ja, der er Sverigedemokraterne har jo haft kanon fremgang, og det har fået mange af flere af de andre politiske partier til at forsøge på at kopiere deres politik. Og hele den ballade, ja, det var i gang lang tid inden det her angreb. Det her angreb skubber yderligere til en bevægelse, der allerede var sat i gang.